Dejlige efterårsdage, og jeg synes jo, at den her bygning er fantastisk. Som jeg siger, så er, kan man sige, hovedværket, det er jo selvfølgelig hovedbygningen, som vi står ved her. Der er 10.000 etagekvadratmeter, og så er der 10.000 rundt om, som jeg nævnte før. Og for lige at få nogle gigantjørn på plads, så er det her lige jo vest. Den her, man ser inden af vestfløjen, vi står her ved sydmuren. Sydfløjen, så har vi så vestfløjen der til højre. Og det er altså der, hvor og de indsatte sad frem til 2006. Huset her bliver fraflyttet i med udgangen i 2000. Det nye fængsel ligger ude på Indermark, som jeg peger i den retning, og det er vist også rigtigt. Jeg vil kende på, at der er 15 km derude. Og det hedder jo Statsfængsel Østjylland. Og bemærk, at ordet Horsens, eller navnet Horsens, er forsvundet fra den titel. Og det er jo hjælp, at måske er ude sikkert også ud at spille. Men det vi har oplevet de gange, han har været her, planer for, som måske arbejdende værksteder af forskellige art. Men vi bruger dem allerede nu. Hvis vi lige starter med dem herovre, så har vi en gymnastiksal, og så har vi et snedkeri, og snedkeriet, som sagt, ja, vi gør lige et midlertidigt stop her, fordi der er en rundvisning, der ved at en museumsrundvisning, der er i gang i en gammel celle, så vi sidder og snakker. Museet er fire etager. Vi har snakket lidt om samlingen, og den fortæller rigtig mange forskellige historier. Der er nogen, der vi møder kunder, som har brugt tre timer på at være i museet, og der er nogen, der løber det igennem på en anden time. Det er smag og behag. Det gode er, at der er noget for alle interesser. Hvis man der er noget, som man synes er interessant, så kan man jo stoppe det, og så kan resten af familien gå videre og lade sig fascinere af noget andet. Det I skal huske, hvis I i dag kommer op, det er, sørg for at gå ind i slusen, når I lige har indløst billet, så gå ind, og så tag det, vi kalder en ledsager, eller en identitet. Nej, det passede, i dag tror man heller ikke på det der, af de små sender, at man skal blive bedre af at sende en lille send isoleret. Så ude i det nye fængsel, Statsfængsel Østjylland, her kan jeg sige, at det er bedst af vores. Eller det er heller ikke så fint.